Velkommen til det politiske mødested. Mit navn det er Otto Gren Olrik, og med mig i studiet har jeg Rasmus Lund Nielsen, som er folketingskandidat og spidskandidat til regionsvalget for Moderaterne. Brian Holm, medlem af kommunalbestyrelsen på Frederiksberg fra Konservative. Og Flemming Juhl Christiansen, lektor på Roskilde Universitet, bestyrelsesmedlem i Dansk Institut for Partier og Demokrati. Fik jeg sagt det rigtigt? Ja. Vi skal tale om noget, som har stor betydning for vores samfund, nemlig demokratiet. Der har været nedsat et forskningsprojekt, som hedder Magtudredning 2.0, som indtil videre konkluderer, at det danske demokrati er udfordret. Jeg tænker selv på hærværk af valgplakater, den lave stemmeprocent og hele SoMe-siden, hvor Meta og Google har stoppet betalt annoncering af politisk indhold. Sammenlignet man det danske demokrati med et hus, vil det nok være i akut risiko for at styrte sammen. Revnerne og sprækkerne skal vi blive meget klogere på, men hvor sprækkerne er henne, og spørgsmålet er, om det overhovedet skal lappes. Nå, kære gæster, nu går vi videre i den her metafor med, at demokratiet er et hus, der står for fald, og derfor har jeg sat et flot, klassisk Losmajor-spil op, som I nok alle sammen kender for, måske for nyligt, men ellers tænker jeg for barndommen af. Og jeg kunne godt tænke mig at se, hvem af jer, der vælter demokratiet. Og det er jo sådan, at man slår en terning. Og skal vi starte heroverfra? Og så tager man en farve ud, så det er en gul, og man ikke tager fra toppen af. Ej, den første allerede, du. Det står endnu. Men det står der endnu. Der røg der kun noget af det. Der røg kun noget af det. Jeg synes allerede, at det er væltet demokratiet. Men hvad synes I egentlig for en skala fra 1 til 10? Hvor bekymret er I så for det danske demokrati? Vi kan starte med dig. Altså, jeg er på ingen måde bekymret. Jeg har det sådan, at jeg synes, at det er gået bedre. Så vi er helt nede på en 1'er eller en 2'er? Jeg giver en 2'er. Lidt bekymret, men måske altid. Og hvad siger du, Flemming? Jeg er heller ikke så højt. Altså 3, måske 3, tror jeg. Jeg synes, i store træk, så er valgdeltagelsen jo intakt, og partierne konkurrerer og stiller kandidater op. Men der er jo et problem med, at partierne ikke rigtig repræsenterer nogle tydelige grupper i samfundet, som identificerer sig med dem. Så det er sådan lidt tyndt fundament, det hele står på, når vælgerne tager stilling. Og hvor ligger vi hen på skalaen fra 1 til 10 så? Var det en 3. En 3'er, okay. Og Rasmus? Jamen, der vil jeg gerne svinge mig op på en 6'er, tror jeg. Jeg er egentlig relativt bekymret. Vi lever jo også, som nogen har påpeget, i en slags postfaktuelt demokrati. I hvert fald er der tendenser til det. Et demokrati er jo kun noget værd, hvis dets borgere er oplyste. Og jeg tror i dag, at der er færre, der træffer velinformerede demokratiske valg. Det ser vi også på stemmeprocenten, og det at færre jo engagerer sig politisk. Det er jo relativt få, der er medlemmer af partier. Og så har vi jo de sociale medier, der har skyllet ind over os. Og det er især der, hvor jeg tror, jeg er bekymret. Vi så sådan noget som Elon Musk, der jo nærmest prøvede at købe det tyske valg. Det gik så ikke så godt måske, men om ikke andet, så har han da nok påvirket den offentlige opinion ret meget. Så lad os prøve at komme ind på i løbet af vores samtale i dag, hvilke bekymringer vi ser. Måske primært mig, der så skal være den, der mener, der er bekymringer. Men jeg mener i hvert fald, nogle af de her tendenser er nogen, vi skal tage alvorligt. Og det er også godt med nogle blandede holdninger, og vi skal nok også komme ind på den lave stemmeprocent og snakke lidt mere internationalt. Men til at starte med, Flemming, hvor ser du, der kunne være nogle sprækker henne? Ja, jeg synes, at det lave medlemstal af partierne er et problem, fordi det er rekrutteringsgrundlaget for at stille op til valg. Og det er også, man kan sige, hvis partierne skal være et afspejling af befolkningen, så kommer man til at ramme meget mindre præcist, når det kun er 2%. Og jeg er også fuldstændig enig i, at når kræfter udefra ligesom kan hacke vores demokrati eller prøve på det, det er et problem. Så lige om, altså, så på den anden side, så måske sådan lidt naivt, så forestiller jeg mig, at Danmark vil være det sidste land, der afskaffer demokrati på en eller anden måde, fordi vi er så, altså demokratiet er så forankret i måden, vi arbejder på i foreninger og så videre, og der ikke rigtig er nogen afgørende spørgsmålstegn ved den frie valghandling og så videre, men jeg kan godt se nogle problemer også i måden, den offentlige debat foregår. Ja, både det der med, at der er mange, der bliver skræmte i forhold til at gå ind i politik. Det ser vi jo en stigende tendens til.
Der har været en del mediedækning af, at især mange borgmestre er jo nærmest blevet truet. Så det er tonen her, vi snakker om, den hårde tone? Jamen, det er jo mere end bare tonen. Jeg har hørt om nogen, der fik kastet sten igennem ruderne i deres hus privat. Og der er nogle ret skræmmende tendenser. Der er virkelig mange kommunalpolitikere, der også har undladt at stille op igen. Ikke nødvendigvis på grund af, at demokratiet dermed er truet, men jeg synes, da jeg hørte nogle af begrundelserne gik på, at de simpelthen var blevet for trætte af netop alt den utilfredshed, og at det er øretævernes holdeplads, som man siger. Men det kunne også være meget interessant at høre måske dine holdninger, Flemming, til det her med, at jeg tror også, jeg er bekymret for, altså en ting er, at nogle ydre kræfter kan hacke vores demokrati. Det har vi jo faktisk prøvet at værne imod herindefra, ved at vi har sagt nu, at man ikke må modtage donationer fra nogen, der ikke er danskere og bor i Danmark. Det er jo i hvert fald en vis form for værn. Jeg tror godt, man kan komme udenom det. Men inden vi lige fortsætter ned ad den vej, jeg kunne også ligge og tænke mig, der er jo dig, Brian, fordi du var helt nede på en toer, altså meget bekymringsfrit i forhold til demokratiet. Ser du slet ikke, at der er nogle sprækker, heller ikke her under kommunalkampen, valgkampen, som vi er i gang med? Nu skal jeg ikke kunne sige, man skal altid sammenligne lidt med, hvordan det var før, også for politikere. Nu har jeg ikke været med så mange år, og jeg kan da sagtens forstå, at der er nogen, der ikke har lyst til at stille op. Jeg sidder kun i kommunalpolitik, men det kan jeg sige, at der allerede det kan være voldsomt nok. Og så tænker jeg jo sådan, at sådan har det nok altid været, ikke fordi det skulle være nogen forklaring på det. Jeg har boet 14, 15, 16 år i Belgien, og det var en helt anden form for demokrati, de havde dernede. Så når jeg kommer fra Belgien og flytter tilbage til Danmark, så tænker jeg sådan udbart, og kæft, hvor har vi egentlig godt heroppe i Danmark. De kunne ikke danne regering, og det var delt op mellem det fransktalende og det flamsktalende. Så på den konto, der synes jeg faktisk, at vi har det super godt, også når vi kigger over Atlanten og mod USA. Så kan det være for optimistisk, men der er ikke så bekymret. Men er det noget med de høje stemmeprocent der? Fordi der... Det tør jeg ikke sige. Jeg ved også, apropos den her kommunale vandkamp her, Rasmus, du stiller jo op til regionsrådet i Østdanmark, Region Øst. Du har jo oplevet både at få stjålet sko og ødelagt plakater og alt muligt. Er det noget nyt, eller er det noget, vi skal vende os til? Altså, det skal lige siges, jeg kan ikke sige, at jeg fik stjålet mine sko på grund af et eller andet politisk motiveret, men det skete på den dag, hvor valgkampen gik i gang, så jeg tror bare, jeg beskrev på de sociale medier, at det var en dårlig start på valget, eller på valgkampen, men det er rigtigt, at vi fik reddet vores plakater ned, og der er jo mange, der er utilfredse med, at der hænger plakater i bybilledet, men det er jo en særlig snak, så jeg tror ikke, jeg vil svinge mig op og sige, at det ligesom er udtryk for en trussel mod demokratiet, men det, jeg gerne vil have kommet ind på før, og så hørt forskeren, altså vores demokrati kan blive hacket udefra. Det har vi prøvet at sætte et værn op mod, men jeg tror også, det kan hackes indenfra, kan man sige. Og noget af det, jeg er lidt bekymret for, det er sådan den stigende sådan populisme, vi også ser. Altså, stemmer man, fordi at man tænker, at det er det bedste for vores samfund, sådan også på lang sigt? Er der nogle politikere, der faktisk tør også at tage det langt lys på? Eller stemmer man, fordi der måske er et eller andet, der lige nu også er opportunt og populært, og et eller andet, som er bestemt, og måske nogle videoer på sociale medier? Der refererer du til et eller andet her, som vi ligesom kan... Nå, men der er meget vind i sejlene hos Dansk Folkeparti for eksempel lige nu, og de foreslår jo også noget, som alle tænker, det burde være selvlysende, at vi bare fjerner fødevaremomsen og sådan nogle ting, men det kan bare ikke lade sig gøre lige nu, fordi vi ikke har IT-systemerne til det, blandt andet også, fordi det... Men det er vel okay at komme med holdninger for oppositionen? Ja, det er da helt okay, og det skal de også være velkomne til, men man kan også nogle gange komme med de meget, lette holdninger. Og men sådan er politik jo nu engang, hvor gratis børnehaver, og så kommer lidt i medierne, og det er jo det, så kan man, det går næsten begge veje, kan man sige. Men så kræver det også, at vi har nogle veluddannede borgere, der kan sådan se igennem med, at nu bliver det valgflæsk, eller nu bliver det lige lovligt sådan opportunt, eller populistisk, ikke? Det er vigtigt, at vi har en modvægt til det der sådan går direkte op imod det populistiske. Men hvis man skal ind og regulere det her, du foreslår, så tænker jeg også, at det bliver en meget, meget grå zone, man skal stille, fordi hvor går grænsen? Jamen, det er jo ikke noget, vi rigtig kan sætte et værn op mod sådan politisk, som vi gjorde med muligheden for at blive hacket udefra. Det er bare noget, jeg tror, vi skal være meget opmærksomme på, især når unge mennesker bruger mere og mere tid på sociale medier. Og ligesom, altså det bliver bare hvem laver de mest populære sociale medievideoer? Det bliver dem, der måske får flest stemmer, blandt i hvert fald de unge måske. Og det synes jeg, der er et problem med sig selv, at så bliver det jo ikke så meget dem, der har måske de bedste holdninger for vores samfund, men mere dem, der måske er de mest populære skikkelser. Ikke? Vi ser jo også, at personer fylder mere og mere i politik, og det synes jeg da også kan være en demokratisk trussel. Og hvad tænker du det her, Flemming? Altså hvis man også nu sammenligner med de andre lande, f.eks. USA, hvor man især ser en tendens til det her kløft, der sker mellem partierne. Ja, det er en kæmpe kløft i USA, men nu i litteraturen, der taler man meget om øjeblik om sådan noget, man kalder affektiv polarisering. Det er sådan noget med,
at republikanere kan ikke se sig selv få en demokratisk svigerdatter eller omvendt. Og det var ikke et problem for 50 år siden. Der var det man ligesom enige om, at man var amerikaner, uanset om man var republikaner eller demokrat. Og der er nogen, altså det er ikke det fænomen, der er nogen, der har studeret lidt for Danmark, det er ikke lige så voldsomt her, men der er også lidt sådan en tendens til, at man begynder at opfatte sine politiske modstandere som essentielt onde nærmest, og derfor måske kan, ja det kunne man også, og derfor også kan man føle, at man ligesom kan tillade sig at skrive grimt op dem og ødelægge deres valgplakater osv. Så det er også en indre oplysningstendens. Jeg ved ikke, om befolkningen i gamle dage var bedre uddannet i dag. Det var den jo i hvert fald ikke på papiret. Jeg tror, at til gengæld var den meget forankret i nogle bestemte partier, som skyldes den baggrund, man nu havde, og havde en fornemmelse af, at det parti repræsenterede ens interesser, og så gik man med det og følte sig tryg ved det. Og det flimrer, og der fylder personen rigtig meget, og derfor så kan det også svinge rigtig meget fra valg til valg, hvem man stemmer på. Men tror du ikke også, at tonen er blevet hårdere? Jo, det tror jeg også. Politikere imellem? Ja, det skal I jo virkelig sige, hvordan den lige præcis er. Fordi egentlig har mit indtryk været, at politikere indbyrdes faktisk godt kunne løse ting fordrageligt, men at så hvis der var valgkamp, så blev tonen skærpet. Det tror jeg nu også, den blev tilbage i tid. Og der har været perioder i dansk politik med konflikter, perioder med mere samarbejde. Også hvis man kigger bagud. Men altså. Og apropos det her med, hvordan det var i gamle dage, hvis man kan kalde det, så i midten af det 20. århundrede, så var der faktisk 25% af den danske befolkning, der var medlem af et politisk parti. Altså hver 4 dansker var i princippet medlem af et parti, og nu er der kun 2%. Og den her mistillid, den vokser jo blandt borgerne mod de folkevalgte, og hele 48% har faktisk lav eller ingen tillid til politikerne. Hvad er det egentlig for en udvikling, vi ser, og hvad kan man gøre for at vinde det? Jeg tror simpelthen, det afspejler vores samfund, som samfundet udvikler sig. Det kan være idrætsforeninger, det kan være idrætsklubber. Man kan se, de får svære ved at få medlemmer, de får svære ved at holde fast i dem. Foreningslivet? Foreningslivet. Der foregår en masse ting på Facebook nu, som der ikke gjorde før. Så jeg tror simpelthen, at det er svært at arrangere sportskonkurrencer i dag, fordi der er ikke nogen, der gider stå med flag mere. Så jeg tror simpelthen, det er et udtryk for vores samfund, hvor alle kommer sig selv lidt mere nærmest. Og den der luksus, hvor man bare, der var ung, der gik du simpelthen i banken, så går du medlem af Pondusklubben og får en guldpondus, når du har været der 10 gange. Det er der sgu ikke nogen, der gider mere. Der er nogle gange... Tiderne, de skifter simpelthen, og der er ikke nogen, der gider melde sig ind i parti mere, fordi de tænker lidt mere på dem selv, eller måske i virkeligheden, fordi de har så mange flere muligheder, end man havde for 40 eller 50 år siden. Ja, nogle gange så omtaler man den her tid, vi lever i, som en individuel renæssance. Og det tænker jeg måske også er noget, som går hånd i hånd med sociale medier. Ser du noget der, Rasmus, en tendens, der... Ja, jeg synes jo, de sociale medier på mange måder også er med til at true vores måske empati, kan man sige. Ikke? Og den der empati kan jo også være et godt grundlag for at ville tage ansvar for fællesskabet, når man tænker på andre mennesker. Jeg er jo også bogaktuel med Tetris-effekten, og den påpeger jo, hvordan at de sociale medier, i hvert fald et overdrevet forbrug af det, kan føre til sådan en brain rot, som de jo selv beskriver det som, når de konsumerer rigtig meget TikTok-brug og andre ting, jamen så siger de jo selv, at deres hjerne går lidt i forrådnelse, fordi det er så fordummende på mange måder, og det er så overstimulerende. Og så tror jeg, at det er derfra og så til at skulle indgå i nogle fællesskaber, hvor man skal tage ansvar for andres behov og hensyntagen og den slags. Der kan godt være lidt langt. Det bliver meget mig-kultur, som jeg tror, det er med til at på en eller anden måde forstærke og bruge så meget tid på sociale medier, fra man er 8 år, som jo er gennemsnitsalderen, for man får sin smartphone. Nu sidder vi også 4 på plus 30 og plus lidt mere for nogen, og sidder og snakker lidt ned omkring sociale medier. Er det ikke også lidt sortseer for, lad os kalde os boomere? Jo, men det er så sortseeri, som kommer 17 år for sent nærmest. Ikke? Nu har vi jo haft 17 år, hvor der har været det vilde vesten, og det er faktisk ikke blevet politisk reguleret overhovedet. Nu er vi så ved at gå i gang med at sige, nu skal der i hvert fald være mobilfrie skoler, og vi skal nok også have en aldersgrænse på en 13-15 år. Så jeg synes egentlig, det er nogle rimelig små skridt, vi tager i den retning, men nej, jeg synes, det er ret alvorligt egentlig, at det der med at bruge i gennemsnit 30 timer om ugen på det, det har en effekt på hjernen, kan jeg jo sige som psykolog, der nu også har brugt 2 år på at dykke ned i forskning. Og jeg ved ikke, om det direkte i sig selv er en trussel mod demokratiet, det der overdrevne skærmforbrug, men det kan jo være det, fordi det kan skabe de der ekokamre, der også kan øge en polarisering, er der mange, der peger på. Og der er også med Vincent Hendricks, der taler om de her bobler af misinformation, og jeg tror også, han kalder det sådan pluralistisk ignorance, at man kan på sine sociale medier tro, at alle andre mener et eller andet bestemt, men det er bare fordi, man har set det lille udsnit af, hvad andre mener, som tilfældigvis er dem, som de der algoritmer nu kuraterer til en.
Altså, så jeg tror, det er også bare en trussel mod den grundlæggende dannelse, hvis man ikke rigtig læner sig ind i skolearbejde og sådan noget. Det er jo gerne der, vi skulle have den demokratiske dannelse fra. Og der tror jeg bare, at det opsluger så meget tid, at vi bliver fordummet, når tiden kommer. Men altså, jeg vil så sige, at det er jo selvfølgelig en gammel sang, at man taler negativt om de yngre generationer. Det skal man også passe lidt på med. Ja, jeg tænker, det er godt ligesom kunne lyde. Ja, der er også en masse, der er også sikkert, de lærer også en masse andet, men jeg synes da bare, at de kan sikkert en masse andet og bliver mere digitalt dannet end ældre generationer, men jeg synes, der er noget, vi skal være opmærksom på, hvilket jeg også synes, at forskning efterhånden dokumenterer ret klart. Og hvad siger du til det, Flemming? Kan du se en sammenhæng? Er du enig i? Jeg er enig i, at hvis det tager fokus væk fra noget, som kunne være brugt mere fornuftigt, for eksempel hos os til at læse sit pensum, og så i stedet kigger på en telefon, så skubber det jo et fokus væk. Men der er den lille forskning, der er i noget af det, i hvert fald den politologiske, det kan godt være noget af det, i hvert fald den tidlige fase af sociale medier, der kunne man se, at sociale medier fik fat i nogle unge vælgere, der faktisk ikke interesserede sig for politik ellers. Så det ser ud som om, at det sådan øger interessen. Så kan det så godt være, at det bliver nogle enkeltsager. Og hvor unge? Ja, det er sådan de 18-25 år. Så det har også nogle fordele. Altså, demokratiet går også ud til yngre. Det anerkender jeg også. Ja. Ja, men det kan godt være, at det er sådan nogle bestemte sager, man går op i. Men det har det nok lidt været til alle tider, der er unge mennesker måske, altså en helt unge, bliver meget engageret i noget. Men det engagement kan jo godt føre til noget i politik senere. Så. Og Flemming, hvad tænker du på med at det her, der er mange politikere, der også skifter parti? Kan det også have en indflydelse på, at der ligesom mangler en standhaftighed i fællesskabet? Noget loyalitet? Der kom en artikel i dag i Politiker faktisk, om danske tidsskrifter. Det siger, siger flere ting, men en af de ting, de siger, er, at vælgerne kan ikke lide, når der er mange, der skifter parti. Det er som om, de så mister noget tillid generelt til systemet, når der er mange, der skifter parti. Fordi så er det som om, at det, man har stemt på, alligevel ikke helt bliver det, man håbede på. Der er selvfølgelig nogen, der godt kan acceptere det, hvis de er meget enige med deres kandidat, men som overvejende, så giver det minuspoint. Og hvad tænker I to politikere om det? Altså, er det ildeset at skifte parti, eller... Nu kender jeg personligt et par stykker, der har gjort det, og jeg vil sige, at nogle af dem kan jeg forstå, og nogle af dem, der kan jeg så undre mig lidt med argumenterne for at skifte, og der er nok ikke to, der er ens. Men jeg kan da sagtens forstå en borger, der har stemt på en kandidat, og stemmen er gået til vedkommende, og så skifter de fra den ene blok over til den anden, hvis det er så grelt. Man kan sige, hvis man holder sig i blå eller rød på blok, så kan man måske lidt nemmere spise den, kan man ikke. Men hvis det er helt over til fjenden, var jeg ved at sige, så er det nok lidt svært at fordøje. Jo, og det er jo rigtigt, at der er jo desværre meget politikerlede. Det er der noget, jeg synes, vi skal tage enormt alvorligt, og en del af den politikerlede kan jo godt blive forstærket af, at man måske siger en ting, og så gør noget andet. Og det er jo også lidt det, et partihop er udtryk for. Anders Fogh prøvede jo meget at praktisere det modsatte med sin kontraktpolitik. Vi siger det her indvalget, og så gennemfører vi det til punkt og prik. Det kan måske også blive lidt rigidt, fordi verden udvikler sig også løbende. Så man må også tage som politiker bestik af, hvad der sker hen ad vejen. Og for eksempel var det jo en helt særlig situation ved valget i 2022, hvor at man jo kunne se, at de fleste danskere havde jo egentlig stemt efter en midterregering. Men det kan jo godt være, at man ikke lige kunne have forudset det, og at der er nogen i valgkampen, der havde slået 7 kors foran sig i forhold til at skulle indgå i en bestemt type regering med en bestemt type statsminister. Men så jeg tror, at det der, som Brian også siger, hvis der er gode grunde til det, så kan det jo godt være noget, man ser som mere legitimt. Men hvis man bare springer sådan helt hovedløst fra det modsatte ende det skal nok ikke ind til et åbent transfervindue, som man ser i fodbold, hvor det er de store betyder, der så øger det jo politikerleden, ikke? Så tænker man i hvert fald, at det bliver svært at stole på den politiker. Jeg vil gerne lige stille dig, Brian, et spørgsmål, inden vi tager en lille pause. Og det er fordi, jeg ved, at du plejer at sige til folk, at de skal holde sig væk fra politik. Hvordan kan det være? Det kom bag på mig, da jeg stillede op, og så voldsomt det var. Altså det der. Jeg var gammel sportsmand, og til trods for, i cykelsporten vi også var meget igennem politik, bare kommunalpolitik. Jeg skulle gå ned i min egen postkasse og finde, hvor folk har skrevet nogle breve, været over og afløbe min postkasse, hvor meget de havde mig, og vi skulle dø. Jeg synes, det var sagens. Og så har jeg haft nogle venner, der ville stille op, hvor jeg har sagt til dem, lad nu bare være. Det har jeg ikke lyst til. Så det kan være noget. Det kan være en voldsom oplevelse. Det lyder også voldsomt, så det er væsentligt hårdere at være politiker, end at være cykelrytter. Ja, for jeg tror også mange journalister, også når jeg taler med dem, de har sådan et eller andet sportsfolkene. De skal vinde. De skal ikke så kvikke alligevel, vi kan kritisere dem. Men lige så snart du våger snudskaftet og stiller op og skal mene noget,
det er lidt farligere, og det er også den der vrede, det kan få frem i folk, det kom bag på mig. Og jeg ved nogle kendte folk, der har været stillet op i 2 dage, og så har de altså trukket sig. Det kunne de ikke overskue alligevel. Så tonen er for hård, og sociale medier har i hvert fald nogle konsekvenser for demokratiet. Mest dårlige, men også nogle gode, kan jeg forstå. Der er lidt enighed om. Lad os tage en lille pause, og så er vi tilbage. Lige nu er der kommunevalg, og valgplakaterne fylder i gadebilledet. Men bliver vandaliseret, revet ned og oplever andre former for hærværk. Mange borgere er imod valgplakater, som man tydeligt kan fornemme på sociale medier. Skal politikerne finde sig i det, eller skal der findes en løsning, når valgtrommerne lyder? Brian, du hængte hverken plakater op for 4 år siden eller 8 år siden, men har hængt 40 stikker op i år, som jeg kan forstå det. Og du er heller ikke særlig glad for de plakater. Skal politikerne ikke bare stoppe med at græde på sociale medier over det? Altså, de hænger der? Ja, eller at de bliver vandaliseret. Jeg kan godt forstå, hvis man har brugt det meste af en dag på at hænge dem op, man er ked af det, og det koster en formue at få dem hængt op. Men imod dem der, altså. Og hvad skyldes det? Jeg synes simpelthen, at tiden løber fra dem med sociale medier, så meget de forurener. Når man kører rundt jeg har kørt ned ad Frederiksberg Allé, den er skamfedret af de valgplakater. Så vidt jeg ved, så er der en regel, der hedder 2,30 meter. Altså, jeg tror, at de hænger 30 cm over jorden. Jeg har det sådan, hvis politikerne ikke kan holde reglerne, hvordan fanden skal borgerne så gøre det? Det er ikke kønt, og jeg tror, der er andre måder at gøre det på. Måske få nogle valgsteder. Nu ser Frederiksberg Runddel eller Rådhuspladsen. Så ligesom indskrænke det til bestemte områder? Indskrænke det, eller ligesom sige, hver parti, nu siger 200-300 plakater, det er jo gået fuldstændig vok. Så er det fælles loft af plakater for hver parti kunne være en løsning? Der kunne være flere muligheder. Der kunne være valgpladser, så borgerne kan se der valg. Men som det ser ud nu, hvor mange millioner bliver der hængt op? 1,5 million. Og hvis vi regner det ud i strips, og hvor mange gange du kan køre bilen eller jorden rundt i bil, bliver det ikke 36 gange. Så at hænge valgplakater op og sige, at man går ind for miljøet, den synes jeg også er lidt svær. Og Flemming, jeg ved, du er en lidt anden holdning. Jamen, jeg synes, at der er valg, så skal folk være huse, og så skal de have at vide, hvilke partier, der stiller op, og hvilke kandidater der er. Og det er del af billedet, i bybilledet, at man ligesom ser så mange valgplakater, så det understreger, at nu sker demokratiets kernehandling, nemlig at der er valg, det er nu, og så se at komme derhen og stemme. Og der mener jeg, at det indgår i at skabe den stemning simpelthen. Men jeg kan godt forstå, at hvis man selv har betalt for plakaterne, og så bliver de revet ned og ødelagt sådan noget, det er da utrolig belastende og også dårlig skik selvfølgelig. Og hvis der er en regulering for, hvor de skal hænge på lygtepælen, bør det selvfølgelig også overholdes. Men er det ikke også en gammel tradition? Altså det er noget, der ikke er 100 år. Det er ikke på tide at komme videre nu, når vi har teknologi og kan registrere det? Altså partier gør jo typisk det, de andre partier også gør, så jeg tror man kan få nogle partier til sådan eksperimentelt at prøve at lade være med at hænge plakater op og så se, hvordan det går. Jeg tror, at de fleste vil ikke turde gøre det, og jeg tror også, det har en eller anden effekt at være synlig i gadebilledet, så man ikke bliver glemt. Okay. Og nogle af dem er der også bedre, altså der er nogle af dem, der har et budskab også, hvor man kan se, hvad partiet står for. Men det er jo igen også subjektivt, hvad man mener der. Hvad tænker du, Rasmus? Jamen, jeg kan godt følge det der med, at i og med det også kun er en kortvarig periode, ikke 3 uger, at det er ligesom noget, der så er med til at mobilisere jo. Det øger vel valgdeltagelsen, at alle er i hvert fald ikke i tvivl om, at nu er der så et valg. Det synes jeg er meget fint, og man kan sige, jeg har også tænkt, nu er det 3 år siden, jeg blev valgt ind i Folketinget, jeg har tit tænkt, jeg vil gerne ud og tale med borgerne og sådan. Så jeg tænkte, hvornår er den lige den gode dag at gøre det på? Hvornår stiller jeg mig lige op på en togstation? Og sådan, der føler jeg jo, det er mere legitimt for mig at gøre hver morgen nu, ikke? Fordi folk forventer det. Til gengæld er der så også mere konkurrence om deres opmærksomhed, men jeg synes, det er et eller andet, hvor man ligesom siger, nu er der 3 uger, alle kan se, nu er der en grund til, at man kan møde en politiker på gaden. Men jeg er enig med Brian i, at jeg tror, en god vej frem vil være at sætte et loft på partiernes antal af plakater. Det har vi gjort, at nu bor jeg selv i Gladsaxe, som jeg stiller op til Region Østdanmark, men i Gladsaxe, der har vi frivilligt som partier indgået et loft på, hvor mange plakater hver parti måtte have på tværs af alle deres kandidater til både kommunal og region, så samlet set. Og det loft vil være godt, men der er jo så nogle partier, der ikke vil være med i den aftale. Og det er også der, hvor det bliver sådan lidt et kollektivt handlingsproblem, ikke? Jeg kan jo godt som kandidat sige, at jeg vil ikke have nogen plakater, men så har de andre bare en kæmpe relativ fordel. Fordi at der er jo en del forskning, der peger på, at det faktisk giver lidt flere stemmer, at man har de der plakater der. Så, men hvis vi samlet kunne sige, at nu sætter alle et loft på, hvor mange plakater man har, så ville jeg synes, det var ret godt for ikke mindst miljøet. Og så vandalisering er ret irriterende, fordi man gerne vil genbruge dem også. Ja, selvfølgelig. Du har hånden op herovre.
Jamen, tror jeg ikke også, at det giver lidt, hvad skal vi kalde det, skævfordeling af goderne, for der er jo kandidater, jeg talte med en, der har hængt 1.500 op, der er 60 til at hjælpe sig, og så er der også kandidater, der ikke har de samme midler, der måske kan hænge 1.500 op for at få nogenlunde fornuftige pladser. Så jeg synes faktisk også, at de her mange... Et loft vil gøre det mere lige? Ja, jeg synes, at loftet eller de her valgsteder, man måske kunne lave på nogle runddele eller pladser, det vil gøre det mere lige. Ja, og lige præcis det her med at gøre det mere lige, altså det kan vi godt komme ind på, fordi der er jo netop blevet sat en stopper på Meta og Google for annonceret politisk indhold. Er det en rise for demokratiet? Altså jeg tænker især lige præcis på mindre partier, at de må føle sig lidt apatiske. De har ikke haft chancen til at kunne skaffe lige så mange følgere, og nu kan de ikke nå lige så langt ud med deres reach. Altså uden summekampagner og måske også valgplakater. Altså hvor skal det så komme fra? Jamen omvendt kan man også sige, at det var også en stor fordel for de store partier. De kunne virkelig pøse mange penge ind i de der SoMe-annoncekampagner der. Så, men der er ikke nogen tvivl om, at nogle af de politikere, der har været i gamet nogle år, de har meget større følgeskab, og de har det også, jeg er ret sikker på, at det var meget lettere at få følgere på de sociale medier for nogle år tilbage, end det har været senere. Så nu bliver det i hvert fald svært, når man ikke kan annoncere, men alt i alt, så har jeg ikke noget problem med det der forbud der. Fordi det er jo netop lige for alle, men du har ret i, at der er nogen, der har en stor fordel nu, fordi de allerede har et følgeskab. Ja, hvad tænker du om det? Du sidder selv for konservativ og... Jamen, som politiker helt kogt ned går det vel ud på at blive kendt. Altså, og det gælder jo om at have et budskab, som folk hører. Så det er også kan forstå. Og så måske også nogle gange skal du dele valgene. Der skal der ikke gå op den store applaus på lægterne. Alle elsker dig. Og dem, der er imod, der må du blive svinet til. Så du skal dele valgene nogle gange. Og jeg kan huske, at nogle gange på et tidspunkt gik jeg også mod konservative på Frederiksberg, der kom ind. Altså sige, at vi skal passe på de ældre og børnene hele vejen igennem, så alle mener jo det samme. Så er der ikke nogen, der lægger mærke til det. Og jeg kan huske allerede for et par år siden, da jeg sagde mod valgplakater, sådan internt kom jeg en lille smule i modvind. De var ikke enige op i den konservative gruppe. Det var ikke sådan, at jeg skiftede parti, fordi jeg blev stemt ned. Jeg kom med det her beslutningsforslag. De var ikke med. Og så har jeg måske inderst inden godt vidste, at det andre ville blive stemt igennem, så gik jeg ind for skoleuniformer. Jeg elsker skoleuniformer. Og det er også et dejligt emne, som folk kan forholde sig til. Og borgmesteren på det tidspunkt siger, at det skal jeg fandme ikke snakke om. Jeg har da lov til, jeg kan jo bare stemme mig ned, men jeg har lov til at sige, at jeg har en idé, hvad jeg synes, det vil klæde Frederiksberg skoler, at man kunne se, hvad skole de kom fra, og give et godt tilhørsforhold. Og det mener jeg faktisk stadigvæk, og det synes jeg jo godt, jeg har lov til at mene, selvom den konservative gruppe ikke mener. Og det er enig med dig, Brian. Det synes jeg er en god idé i skoleuniformer. Skoleuniformer simpelthen. Flemming, hvad synes du om det her med, at man begrænser ophængning af valgplakater til udvalgte områder, f.eks. en park eller et rådhusplads? Og jeg ved ikke, om jeg har mening om præcise fordeling af, hvor de skal sidde henne, men med overordnet synes jeg, det hører til et valg, at der er valgplakater. Jeg synes, det giver en stemning, og jeg synes, det er med til at understrege, at nu foregår der et valg. Jeg kan godt forstå, at der kan være også det der miljøhensyn, men der er også forskning, der viser, at demokrati er bedre til at løse miljøproblemer, og valgplakater er for mig at se en del af demokratiet, så der er selvfølgelig et dilemma i det, men vi skal hellere have et demokrati med valgplakater end ikke at have et demokrati, vil jeg sige. Men det er ikke fordi, at vi ikke har valgplakater vil afskaffe demokratiet, men jeg synes, det er med til at understrege, at der foregår en demokratisk fri valghandling. Er det skrøne af smukke mennesker på valgplakater, de får flere stemmer? Nej, det tror jeg ikke er en skrøne. Til gengæld er der forskel på, om man er højreorienteret eller venstreorienteret, fordi højreorienterede, de skal helst se sådan lidt mere autoritære ud. Venstreorienterede, de skal se lidt venligere ud. Og det er der forskning, der viser. Interessant. Nå, har I taget det med i betragtning, når I hænger jeres op? Det er sgu for sent nu. Det er også svært, når man lige på midten. Så er det midt imellem. Ja. Men vi skal faktisk ind på det, som I allerede har været lidt inde på, omkring den her kløft, der nu snakker om mellem ungdom og den ældre generation. Fordi der er undersøgelser, der viser, at unge er mere positivt stillet over for valgplakater. Til gengæld så stemmer de mindre end de ældre, særligt til kommunevalg. Er der tale om et generationskløft? Det tror jeg ikke, for da jeg var ung, kører godt lige valgplakater, og det kan jeg ikke mere, så de skifter nok fra. Det er måske bare helt biologisk. Jeg er egentlig overrasket over at tale med den vej, for jeg tror, at de ældre var dem, der var bedst. At de er jo vant til valgplakater fra hele livet, og for de unge der er det måske mere outdated på en eller anden måde.
Men ellers så vil jeg jo lige sige det med valgdeltagelsen. Den er jo 67% og selvfølgelig lavere end til folketingsvalg, men altså sådan en international sammenligning, så er det pænt tal, og det er også stabilt. Og det er jo også, altså vi har haft den der store strukturreform af kommunerne for 15-20 år siden, og det er man jo kommet igennem og fået nogle kommuner, som noget større. Ja, noget større, samtidig også bliver, men alligevel de har fået styr på økonomien, og det virker som om, at de fleste steder er der en lokal debat og en forankring af nogle emner, og om folk forholder sig til den, der nu bliver borgmester osv. Så der er en del af det der egentlig kører, synes jeg, sådan relativt stabilt. Og så ved vi jo godt, at især helt unge mennesker, der kan kommunen virke som noget lidt fjern, for der har man ikke fået skolebørn endnu, og måske heller ikke ens forældre ikke kommer på plejehjem endnu. Så på den måde, så er det som om, at de emner, som kommunerne tager sig af, det melder sig sådan en lille smule senere i livet. Og 67% var netop det, der stemte til sidste kommunalvalg, og sådan har det cirka været faktisk de sidste 50 år. Det lyder jo ikke som helt vildt meget, men er det i virkeligheden et fint tal? Du sagde selv sammenlignet med andre lande, så var det lige okay. Hvad tænker I andre om det? Er 67, er det noget, vi skal acceptere, eller skal vi se, om vi ikke skal få det højere? Lad os gøre, hvad vi kan for, at så mange som muligt bliver engageret til selv at ville deltage i demokratiske valg. Og vi gør jo faktisk ret meget. Nu er jeg jo også børne- og undervisningsordfører, og det var egentlig overraskende for mig at se, at en del af formålsparagrafen til dagtilbud i loven faktisk er, at børnene skal have oplevelser med demokratiet og forståelse for demokratiet. Så det starter, når de er helt små, at vi som samfund prøver at opflaske dem i det demokratiske, altså give dem demokratisk dannelse, kan man sige. Ja, vi hjernevasker dem fra de er 8 måneder gamle. Men det er jo egentlig en meget positiv hjernevask, fordi at vi jo ikke siger, at de skal mene noget bestemt, men at vi siger, at de skal indgå i det, vi kalder demokrati, hvor de jo netop skal mene det, de nu engang mener. Og så skal det være dem, dem der er flertal for en given mening, at de skal ligesom så bestemme retning, kan man sige. Og det er jo egentlig meget fint, synes jeg. Det lyder meget positivt det hele, altså, men du var alligevel på en 6'er, da det kom i de bekymringer omkring demokratiet. Altså, hvor er det rodene her? Vi har jo nogle grundpiller i vores samfund, og derfor er det også egentlig, jeg tror, det er et af de sidste lande, som måtte blive kapret rent demokratisk, men jeg ser helt klart nogle trusler, ikke mindst i forhold til, altså, jamen, vi har også et kæmpe problem med skolefravær, for eksempel. Altså, folkeskolens formålsparagraf handler også rigtig meget om demokratisk dannelse. Nu har vi 110.000 elever, der har over 10% skolefravær. Vi har også mange, der er ude flere år. Og så er det jo en del af det fundament, vi skal have med os alle sammen, som der så går sprækker i, kan man sige. Og så ser vi også, at der aldrig har været så mange børn, der keder sig i skolen, og at fagligheden falder generelt. Så vi kan godt konkludere, at de har et mindre læringsudbytte, end de har haft tidligere, og det tror jeg har noget med det overdrevne skærmforbrug at gøre. Ja, så du siger lige præcis, at det kommer indenfra igennem skærmen, fordi det er med til at... det tager fokus væk. Altså, der er jo i forhold til sociale medier og skærme, så taler man om det, der man kalder indholdseffekterne. Det kan være sådan problematisk at følge nogle bestemte, eller for eksempel se Charlie Kirk blive skudt i halsen. Det er jo ubehageligt for et barn selvfølgelig også, og skadeligt, kan man sige. Og så er der det, der hedder erstatningseffekter, at skærmene går ind og erstatter noget andet, som der kunne have været i stedet for. Men når nu alle de unge er på skærmen, er det så ikke også der, man skal ramme den politisk? Jo, og det synes jeg også, at politikerne, de er jo ligesom nødsaget til at være aktive der også, hvor de nu engang er, hvor de kan møde deres vælgere. Men det er et problem, hvis man bruger så meget tid på noget, som ligesom fjerner tid for det, som vi historisk har brugt meget tid på. Hvis vi bare går 15 år tilbage, hvor den første iPhone, der kom til Danmark, den kom lige måneden efter, at jeg blev færdig med gymnasiet. Og jeg tænker da, hvis jeg havde brugt 30 timer om ugen på min smartphone, mens jeg var gået i gymnasiet... Så havde du været statsministeren. Så tror jeg, at jeg havde haft et mindre læringsudbytte, end jeg måske nok tænker, at jeg fik, ikke? Hvad tænker du der om det her, Brian? Er du først og fremmest tilfreds med de 67%, og kan du se, hvad en pointe, hvad der også siger? Nu vi taler om det, så måske skulle man lære noget med demokrati i skolerne. Man skulle have måske bare 9. klasse. Der er jo skolevalg, og det er jo meget positivt. De får de der oplevelser. Præcis, altså, hvor man fik, for jeg tror faktisk, de unge mennesker går mere op i politik, end de selv ved. Da jeg stillede op for det konservative, jeg talte med borgmesteren, og jeg ser jo ikke sådan noget politisk menneske i den forstand. Han siger, at du sender sgu da klager op hele tiden, så lidt går du deroppe i din by. Nå ja, okay, så lad os se på det. Og så den måde, der startede det faktisk. Og herfra, nu ved jeg godt, du glæder noget
ned ad en anden vej. Men det her med skolefravær og sådan, det er også en nymodens ting, der kommer, der simpelthen ikke eksisterede, da jeg gik i skole. Jeg har aldrig været ude for nogen, der ikke kom til timen, der ikke pjekkede. Der var skolen simpelthen et sted. Alle blev lige hjernevasket. Nej, der var samme hold i skolen. Jeg var sgu ikke den kvikkeste, men jeg elskede at gå i skole, fordi det var et godt kammeratskab. Og når jeg hører nu med det fravær, der er i skolerne, jeg bliver lige overrasket hver gang. Men det er jo også den samme historie, der går igen og igen med, at den ældre generation synes, der er noget galt med ungdommen. Ser du, der er et problem her, Flemming? Nej, jeg mener, der er noget, der var med forældrene. Jeg tror sgu ikke, ungdommen, de lige så... Jeg tror ikke, vi kan give børnene skyld for det ikke... Det har aldrig nogensinde været børnenes skyld. Der har det sådan... Men det er måske der, hvor stemmeprocenterne halter... Jeg tror, det er forældrene, der ligesom har kommet et skred blandt for forældrene, om de kan acceptere, at deres børn ikke går i skole. De må have en mistanke om, der er noget galt. Men børnenes stemmeprocent er lav, men det er også fordi, de ikke kan stemme. Ja, ungdommen. Lad os kalde det ungdommen, ja. Hvad tænker du om det, Flemming? Jeg har ikke forstand på børnenes trivsel i den forstand, og det er jo selvfølgelig trist, hvis den ikke fungerer. Men jeg tror stadigvæk, skolerne sådan set fungerer som sådan lidt opfostring af demokrati, for der er elevråd, og jeg tror, man tidligt får den der tanke, at vi er et samfund, hvor enhver sådan set, hvis de ønsker det, har mulighed for at engagere sig i sit samfund, at vi er borgere og ikke almue, han har sagt, eller undersåtter. Så på den måde så, og den tankegang har jo været meget stærk i det danske samfund de sidste 100-150 år, hvor det handlede om, at man ligesom fik et levet liv, hvor man inden var engageret i foreninger og så videre, så var det noget, man gjorde demokratisk, og den grundforståelse har været der hos mennesker, som måske ikke nødvendigvis var veluddannede, men de vidste, at det var sådan, at tingene var ligesom rimelige på, og det har jeg jo også oplevet nogen i den ældre slægt. Men niveauet er jo kun blevet højere, så hvordan kan det så samtidig være, at vi mister stemmeprocenter? Det er blevet lettere at bestå mange ting. Sådan set. Altså, valgdeltagelsen er ikke faldet, men det kan godt være, at den type demokratisk engagement, der ligesom var sådan helt modermælk, at den ikke er lige så meget tydelig længere. Og jeg tror, at de sociale medier kan godt føre til sådan en legitimering af, at man kan tale dårligt om andre. Og det tror jeg er undergravende, fordi det er undergravende for en fælles samtale om et fælles problem, man godt kan have forskellige holdninger til. Ja, jeg undskylder også lige, for det er jo ikke tallene, der er faldet som sådan, men vi ser i hvert fald, at der er færre og færre medlemmer lige præcis af partierne og foreningerne generelt. Ja. Der kan godt ligge noget. Det svækker især, at også det sådan bredere foreningsliv, det bliver svækket, at der ikke er den der levede demokrati, tror jeg. Og der er måske en sammenhæng der mellem, der er også større og større fravær og mistrivsel i skolerne. Vi måske mangler noget sammenhold og noget fællesskab, kan jeg forstå på jer? Ja, der kommer også mere og mere konspirationsteori ikke, rundt omkring. Så jeg oplever ikke også det, når jeg i lørdags, der var jeg på Lyngby til sådan en gadeaktion der, hvor jeg prøvede at dele nogle flyers ud, og der var en, der sagde, at hvis man stemmer, så skal man holde sin kæft. Det mente han. Og det burde jo egentlig være lidt omvendt, ikke? Altså det burde jo være dem, der ikke stemmer, der ligesom mister retten til at brokke sig, vil jeg jo mene, ikke? Det er jo det, der er det særlige ved demokratiet, at der kan du gå ind med en valghandling og vise, at du synes, at tingene skal være anderledes, ikke? Ligesom du kan skrive en klage til borgmesteren, som Brian har gjort og sådan. Og det er jo det, der er det smukke ved vores samfund, at der ikke bare er en Putin, der bestemmer det hele, og vi er undersåtter. Men det kræver alt sammen, for at det skal være godt, at vi er oplyste og dannede. Og vi også kan se igennem det populistiske, for eksempel. Det, der er dårligt på lang sigt. Og der er det da et problem, hvis man ikke går i skole, for eksempel. Eller går mindre i skole, eller læner sig mindre ind i skolearbejdet end tidligere. Men ligner vi ikke mere undersøgter, hvis vi alle sammen går i skoleuniform? Nej, snart tværtimod. Det er et fællesskab, vi går ind i der. Det er et fællesskab. Det bliver en stolthed for skolen. Og så øvrigt en masse problemer som forældre. Ungerne, de ved, hvad de skal på om morgenen, og alle har de samme sko på, de samme uniform. Så jeg er sikker på, at det vil give en kæmpe stolthed til børnene. Ja, og til sidst så har jeg et rigtig godt forslag selv til, hvordan man får stemmeprocenterne op. Skal der ikke bare bestemmes ved lov, at alle borgere skal stemme til valg, for at få et fuldstændig repræsentativt demokrati? Flemming? Altså, der er forskning også om det, og det er klart, at hvis man har stemmepligt, og man får en bøde, hvis ikke man stemmer, så får man valgdeltagelsen ret højt op. Det er der i nogle lande, ikke? Jo, altså, jeg tror Belgien er. Men jeg tror nemlig også, det var Belgien, nemlig. Det var derfor, jeg troede, de havde en høj stemmeprocent. Du har boet der i så mange år. Jeg vil ikke være begge statsborgere. Så man kan valgdeltagelsen op, og generelt vil man sige, hvis der er høj valgdeltagelse, så er det er jo et sundhedstegn, og hvad kan man sige,
Der er jo social skævhed i, hvem der ikke stemmer, så den kan man også udligne. Men så omvendt, så vil det jo... Altså, jeg føler frygte, at det vil reducere det demokratiske engagement hos den store gruppe, som jo frivilligt går hen og stemmer, fordi de engagerer sig. Jeg synes egentlig også, man kan måske godt... Men det er jo selvfølgelig en normativ diskussion, som I politikere skal tage, men altså, at det ligger i, at man der er demokrati, er der måske også en eller anden minimumsforventning om, at man skal engagere sig nok til at gå hen og stemme. Jeg synes også, dybest set, uanset de politiske partier er svækket, at det er en af deres vigtigste opgaver at mobilisere vælgerne til at gå hen og stemme. Så den ligger hos partierne i virkeligheden? Ja, langt hen ad vejen. Altså, kommunen skal ikke nødvendigvis få folk til at stemme. De skal stille faciliteter til rådighed for at få folk til at stemme, og så kan de måske hjælpe de svage på plejehjemmet. Men ellers mener jeg i og for sig, at det er partiernes opgave at mobilisere der, hvor de mener, de har deres vælgere. Ja. Vi skal jo både mobilisere, men vi skal jo så også løse befolkningens problemer. Det er måske der, hvor man nu mener, det halter, ikke? Der er det der hyperpolitik, ham der er Anton Jæger, der ligesom siger, at borgerne har aldrig ligesom oplevet, at de blev mere og mere frustrerede med nogle af de problemer, der var, og de føler ligesom, at der er en masse, der lover løsninger, men politikerne leverer ikke reelt. Er det ikke nogenlunde sådan, den går alt det der? Det ved jeg ikke, om du... Jo, det kan godt være, at der er sådan en fortælling indimellem. Men jeg kommer alligevel nogle gange til at tænke på, at det er min rigtig gode venners svigerfar, der sad i byrådet i Roskilde i mange år, døde sidste år. Han var sådan en gammel fagforeningsmand, og ingen var i tvivl om, hvor han stod henne. Han havde et rødt hjerte, der bankede, men han kunne tale med alle. Og folk vidste også godt, at man kunne komme og tale med ham, og han kunne også tale med dem om tingene. Og den der samtale, han havde med utrolig mange mennesker, det var jeg meget fascineret af. Han havde sådan en evne til og han kunne sagtens lave forhandlinger for ting til at ske, så det er jo ikke sådan, at ting var meget firkantet. Og sådan en type, til trods for, at han absolut ikke brugte sociale medier, derfor nu nok, det tror jeg ikke går helt af mode, altså hvis man kan ja, og jeg tror også, de fleste vælgere, der er jo sådan en gammel skrøne også om, at når de møder en politiker, så synes de jo ikke, politikerne er forfærdelige, hvis de står direkte over for dem. Det kan være, at jeg har oplevelser. I hvert fald ikke, hvis vi får lov at tale med dem. Hvad tænker du om den her idé her med at lave en stemmepligt? Jeg synes, det lyder helt skævt. Der mener jeg, at man skal sådan lokke hesten over til troet, og man skal ikke have armen rundt for folk for at gøre det. Jeg synes, det lyder helt forkert. Synes du også, det er op til partierne at tage initiativ? Ja, det synes jeg. Forældrene at opdrage deres børn til det. At de skal motivere dem og forklare dem, hvis der er et eller andet, de brokker sig over, uanset hvad det er. Om det skal være skolemadpakker eller hvad det er. Så forklare dem så kan jeg bare fisse og stemme og motivere dem på den måde. Må jeg sige to ting mere om det? Så det ene er, at hvad kan man sige? Altså jeg tror, hvis det bliver stemmepligt, så kunne det jo blive en sur pligt at stemme. Der var nogen, der blev tvunget til at stemme mod deres vilje. Og der var en stor gruppe, der nu arrangerer sig, som ikke stemmer. Det har jeg allerede sagt. Men så... Det vil sikkert også stemme tilfældigt, nogle af dem, ikke? Altså, så kan jo altid stemme blankt også, jo. Ja, og uinformeret. Og der er også noget, der viser, altså nemlig forældrene, at det viser sig, at de børn, der bor hjemme, når de skal stemme første gang, især hvis de bor hjemme hos deres mor eller en grund, så de stemmer hyppigere end dem, der allerede er flyttet hjemmefra. Så der er et eller andet der med, om man skal valge første gang, når man er 18, 19 eller 20. Det er ret tydeligt, den effekt. Det er meget sjovt med sådan nogle data der. Ja, det er meget sjovt. Og nu til sidst, mens jeg sidder med alle tre her, ikke? Jeg har altid tænkt på, hvis nu det skulle være den anden styreform i demokrati, lad os sige den næstbedste styreform. Hvad er den næstbedste styreform, Rasmus? Teknokrati måske, altså hvor eksperter styrer det hele. Og hvad siger du, Flemming? Eller som filosoferne, som Platon sagde? Det har jeg ikke tænkt over. Nej, jeg ved godt, du lige blev taget lidt med bukserne nede. Jeg tror, jeg er enig så. Altså, teknokrati også? Ja. Ekspertvælde. Diktaturet ind og væltet helt inden vi kom i gang. Du siger diktatur? Nej, jeg ved det ikke. Altså problemet i et ikke-demokrati vil jo være, hvordan man kan få dem, der styrer demokratiet, eller styrer landet til at være, hvad kan man sige, engageret på vegne af dem, de skal styre. Så altså i princippet er den oplyste enevælde jo positiv, hvis man kan være sikker på, at kongen er god. Og med de ord, så lad os slutte af. Den oplyste enevælde er det næstbedste til demokrati. Jeg håber, I har nydt at følge med den her gang her. Vi er tilbage igen om 2 ugers tid med det politiske mødested. Jeg tænker bare, det var mig, der havde sagt. Følg med hver onsdag, hvor der kommer et nyt afsnit af det politiske mødested.